Laura er forskellig fra andre piger. Hun levede i en verden af glas. Små, kulørte figurer, som hun vaskede og pudsede med en utrættelig omhu. Hold dig frisk og smuk. Det er ved den tid, de unge mænd begynder at komme. Ikke må jeg krøbling! Du er ligesom din far. Han var også ude på alle tidspunkter og døgn uden nogle forklaringer. Så pludselig en dag, så rejste han. Farvel. Godnat, Tom. Tom? Så står vi op! Jeg tror, du har gjort noget, som du skammer dig over. Det er derfor, du opfører dig, som du gør. Hun bruger ikke den skrivemaskine for satan! Laura, det er Jim. Jim, det er min søster. Min bror siger, du er genert, Laura. 1, 2, 3. Jeg er bange for, at jeg kommer til at træde på dig. Jeg er ikke glad af glas. El Diablo! Hold fast. Lallende gamle heks! For helvede! Læs din lys ud, Laura. Og så farvel.